brandmand Sam på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælper her og der, brandmand Sam, altid hvor det sker. Brandmand Sam hjælper store og små. Sam han er modig som få. Hilser alle på sin vej, også hvis han møder dig. Nogen har vist brug for ham, så skynd dig, brandmand Sam. Hjælper her og der, brandmand Sam, altid hvor det sker. Brandmand Sam hjælper store og små. Sam han er modig som få. Brandmand Sam. Den forsvundne kat. Det er endnu en stille og fredelig dag i Pontypandy. Bare vent til jeg får fat i dig, Norman Prise. Sådan et svineri ud over hele min butik. Nu kommer du tilbage og rydder op, Norman. Godmorgen, Lillis. Trevor, hvordan går det, min søde ven? Pyt med mig. Hvad med dig, Lillis? Har du problemer? Nej, for ser du, han vil jo bare gerne hjælpe til at sætte citronbolcherne op på øverste hylde. Han er faktisk en god dreng, min Norman. Ja, det er han vel. Skal du have varme bussen i dag, min skat? Kun de her dåser til Pontypandy brandstation. Jeg ved, hvad det er for nogen. Pas nu endelig på med ryggen. Godmorgen, Trevor. Skal du have en hånd? Ja, hvis du lige gider åbne bagdøren. Trevor, hvor er du stærk. Tak, Sam. Forresten er de til os. Til os? Ja, til brandstationen altså. Det er malingen. Det er godt, jeg ikke er på vagt i dag. Nå, ja, det havde jeg helt glemt. Hver eneste dag skræller jeg kartofler og laver pomfritter. Folk her i byen, de spiser kun fritter. Jeg ved snart ikke. Hvad mener du, Rosa? Hvor er du henne, mis? Hej med dig, Bella. Har du gjort min madpakke klar? Vær så artig. Tak, Bella. Og Sam, Ja? hvis du ser Rosa, så sig, hun skal hjem og spise. Ja, det skal jeg nok. Leveringen er forsinket. Vel sagtens, fordi det er weekend. Hvor er Cridlington nu? Brandmand Cridlington! Kommer! Melder mig til tjeneste, herr brandmajor Stil. Nu har du vist jogget i det igen, Cridlington. Ja, herr major. Den stakkel. Bare rolig, Rosa. Vi skal nok hjælpe dig. Fint. Det er Evans med bussen. Herr Evans. Bellas Rosa sidder oppe i det træ. Se, hun kan ikke komme ned. Har de en stige? Nej, men lad mig se. Jeg klatrer derop, englebasser. Men jeg må skynde mig. Kampen starter tidligt i dag. Døren skal være rød, var hvad han sagde. Så er der slet ikke noget sjovt tilbage. Døren er stor, og penslerne små. Hvad vil du? Hvordan går det, brandmand Cridlington? Herr major? Ja, med døren, Cridlington. Godmorgen, brandmand Sam. Ja, så skal der males i dag. Det holder jeg beskæftiget, ikke? Malingen er snart brugt op, herr major. Der er masser på vej, brandmand Cridlington. Det var ikke længe nu. Han er desværre ret, Elvis. Du godeste. Prøv den gren. Den ser stærkere ud. De kan godt have Evans. Tja, jeg ved snart ikke. Men dog... Pokker, tag dig, kat. Nej. Der er lang vej ned.
Jeg kan ikke lide højder. Jeg føler mig nærmest lidt svimmel. Vi må vist hellere ringe efter onkel Sam. Hjælp. Hvem har nu brug for brandvæsenet? Bellas Café? Brand i Bellas Café. Hvor hurtig udrykning. Alle mand på plads, her major. Fint, så kører vi. Du store flammehav. Mamma mia! Jeg ved ikke, hvordan det begyndte, det der. Ja, frityrgryde i brand. Det er det, vi skal bruge, her major. En fugtig klud. Så er den klaret. Sam, bravissimo, min held. Det var ikke noget, Bella. Ja. Flot klaret, brandmand Sam. Godt, drenge. Ryd op. Har de det bedre nu, fru Lasagna? Bare rolig. En god, stærk kop te er, hvad hun trænger til. De italienere er altid så dramatiske. Hun skulle holde sig til spaghetti. Det er mindre farligt. WB skifter. Opfattet Jupiter 999 skifter. Vi har lige fået en melding her, major. En kat, der lyder navnet Rosa, og en mand ved navn Trevor oppe i et træ på Pandiplads. Trevor. Rosa, piccola cara Rosa. Nu ingen panik her, Evans. Onkel Sam er på vej. Godt, drenge. Kom så i gang. Klar til at tage stigen? Tag stigen! I må lige rykke ind til siden, I to. Okay, onkel Sam. Ind mod træet. Sådan, Trevor. Nu skal vi snart få dig ned. Ja, jo før, jo bedre. Nej. Jeg klarer det ikke. Tag dig nu sammen, brandmand Evans. Ja, Trevor, du går glip af kampen. Ja, det er sandt. Ja, Pas på! Det burde en reservebrandmand have kunne klare bedre, brandmand Evans. Nå, men nu er du nede, Trevor. Nu gælder det Rosa. Hvor blev hun af? det er en kat. Tak, venner. Hør, børn. Hvad siger I til at gå med mig til fodboldkampen? Må vi godt? Fedt! Det er mega fedt! Men vi må skynde os. Så kan vi lige nå det. Godt, drenge. Ryd op. Nej. Nå, ja, så skal vi alligevel ikke male i dag, Elvis. Hvor mega fedt. Jeg mener, nej, hvor synd. Sam? Hvor er min Rosa? Det skal jeg desværre ikke kunne sige. Har du hende ikke med hjem? Rosa, cara Rosa. Grazie, Sam.